voksne er fandme ikke rigtig kloge nogle gange. De værste, det er dem, der sidder dagen og natten lang og snøfter ned i vinglas. Storebror. Det bliver så mørkt, når du ikke er her. Jeg kan ikke sove. Det er, fordi du snakker hele tiden. Jeg falder aldrig i søvn. Hej Simon. Det er Tobias Nielsen. Jeg ringer, fordi du spurgte om det der med at være ked af det. Er hun gået? Jeg synes, det er godt. Jeg synes, det er godt, at vi kun må være på værelset, når mor ikke er her. Jeg hader gangen med trappen om natten. Voksne er fandme ikke rigtig kloge nogle gange.